DIF er en organisation, der har eksisteret i mere end 100 år. Og over årene er der kommet flere og flere specialforbund til, så DIF-familien i dag består af 61 specialforbund, over 9.000 idrætsforeninger og mere end 1,9 millioner aktive medlemmer. DIF er en sammenslutning af danske idrætsorganisationer, som har til opgave at fremme dansk idræt. Særligt fremme specialforbundene og foreningsidrætten, samt at formå at udbrede idrætten til det danske samfund. DIF har eneret til at repræsentere Danmark ved OL og de regionale, kontinentale eller verdensomspændende lege som IOC. Organisationen er uafhængig af politiske, økonomiske og religiøse interesser. Danmarks Idrætsforbund skal endvidere virke for udbredelsen og beskyttelse af den olympiske bevægelse i overensstemmelse med olympiske charter, repræsentere danske idræt inden for den internationale olympiske komités rammer og drage omsorg for overholdelse af dennes love og andre bestemmelser, tilrettelægge og gennemføre Danmarks deltagelse i de olympiske lege, fremme og igangsætte aktiviteter, der sikrer udbredelse af idrætten på tværs af aldersmæssige, uddannelsesmæssige, kønsmæssige og sociale forskelle i overensstemmelse med det enkelte individs behov og ønsker. Og til sidst, fremme muligheder for idrættens set dårlige stillede grupper af befolkningen.